I dag er der flere og flere hunde og katte, som bliver allergiske. Når hunde og katte mangler essentielle fedtsyre, omega 3 og 6, vil det kunne give hudlidelser. Som regel begynder symptomerne med øregangsbetændelse, poteslikkeri, slikkeri i lysken og under armhulerne og eventuelt tåreflod. Pelsen er oftest trist og mat. De essentielle fedtsyre, omega 3 og omega 6, dannes ikke naturligt af dyrene. Det vil sige, de skal gives via deres kost. ChemVet har udviklet et produkt, der hedder EFA Prescription. EFA Prescription har et højt indhold af omega 3 og 6 fedtsyre, samt et meget højt indhold af naturlige antioxidanter, der hjælper dyret med at kontrollere betændelsestilstande i huden, som oftest opstår ved allergi. Kontakt altid din dyrlæge for at få korrekt rådgivning. Korrekt fodring og et tilskud af EFA Prescription er den helt rigtige løsning. Søs får tilskud af EFA Prescription hver dag for at holde huden sund, pelsen blank og minimere fældning.